Hej og velkommen til endnu en ny video om Clash Royale på dansk. I dag har jeg prøvet at sammensætte et dæk med nogle af de kort, som ikke får særlig meget love, men som fortjener det. Det er sjældent, man møder folk, der spiller med Baron Hot. Det er sjældent, man møder folk, der spiller med Guards. Det er sjældent, man møder folk, der spiller med Ice Wizard. Fire Spirits, det ses af til. Infernal Dragon, det er heller ikke særlig tit, det sker. Mini Pekka, den får heller ikke særlig meget kærlighed lige for tiden. Prince får slet ikke noget kærlighed, og Dark Prince får absolut intet love i den her verden her. Faktisk synes jeg, alle de her kort, lige sige, de to prinser, jeg er ikke kæmpe fan, men alle kortene her er nogle, man sagtens kan spille med, og nogle, man måske, hvis man har lyst til at prøve noget andet, end bare at spille med det, som alle andre gør, så er det måske nogle af de kort, som man skal tage et kig på. Jeg synes, de fungerer fint. Man skal bare lære at spille rigtigt. Det her, det er dæk, jeg lige har sat sammen. Jeg har ikke spillet eneste spil med det, så spørgsmålet er, om det vil fungere. Det vil tiden vise. Jeg er i hvert fald en lille smule spændt på det. Vi har ingen magier overhovedet, og det kan godt gå hen og blive lidt af et problem. Trods alt har jeg Fire Spirits, og jeg har Ice Wizard, som forhåbentlig kan hjælpe mig bare en lille bitte smule til at banke nogle minions, eller hvad der nu end skulle komme, ned. Man kan se her, at Princen den er sindssygt stærk. Han bruger så meget elixir på at få den counter. Nu sidder jeg lige og sover, fordi jeg holder øje med mit Fire Spirits. Og han kaster en poison. Det skal han være så velkommen til. Det fede er, at han bliver bare, altså, han kan nærmest ikke forvente, hvad der kommer til at ske, fordi det her dæk er out of meta. Meta betyder sådan set bare, hvad kan man sige, de populære kort, populære dæk, der er det, som er i spillet lige pt. Forhåbentlig så kan jeg bare få skudt ham i stykker på et eller andet skud. Slået ham i stykker. Langt de fleste af mine tropper, de er trods alt, hvad kan man sige, uden guns. De kan ikke skyde noget range overhovedet. Så derfor så er det nok primært slå i det her tilfælde her. Jeg kan godt blive en lille smule træt af hans executioner. Men forhåbentlig kan vi få den counteret på en fornuftig måde på et eller andet tidspunkt. I det her tilfælde så tænker jeg, at vi skal bruge vores Infernal Dragon til at counter det, han har gang i nu. Og igen, han bruger en masse krudt på at counter min Prince. Så det er sådan set rigtig fint. Det kunne være, man skulle spille den noget oftere. Når folk bruger meget energi på at counter et bestemt kort, prøver at counter det på nogle lidt interessante måder, så er det formentlig, fordi de ikke har noget super counter til det kort. Når de bruger mere end hvad kan man sige, det antal elixir, som et kort koster, så er det der, det bliver rigtig, rigtig sjovt at spille kortet. Så indtil videre, så lugter det af, at min Prince, den bare skal gå fuldstændig amok. Nu er vi ude i, at vi forhåbentlig kan lave et dobbelt Prince Mini Pekka push. Det gør forhåbentlig rigtig, rigtig ondt på ham. Grunden til, at jeg placerer min Dark Prince forrest, det er fordi, så kan den få lov at tanke bare en lille bitte smule for de tropper, der end skulle komme løbende. Han skal counter to lanes af Barbarians nu, hvilket forhåbentlig bliver et problem for ham. Lidt irriterende, der kommer en Knight. Han spiller faktisk meget fint. Og hans, jeg må sige, hans miner får desværre også fin value de gange, han ligesom har brugt den. Der kommer en miner der. Så han har placeret sin miner samme sted samtlige gange, og det gør det bare utroligt let for mig at læse, hvad pokker der kommer til at ske. Nu er vi ude, at vi forhåbentlig kan køre et ordentligt push afsted. Og lidt synd, at min minipækker, den løber forrest ind på hvad kan man sige, hans banehalvdel. To barbarians på hans tårn, det kommer til at gøre mega nas på ham. Og lad os prøve endnu en gang at igen placere hans miner fuldstændig samme sted. Og det er så sådan nogle små ting, man bør holde øje med. Hvis man skal være god til Clash Royale, så skal man være god til at læse sin modstander. Og nu er der ikke så meget at læse, fordi ham her, han ja, trods alt spiller det. Han har placeret den andet sted, men det er godt nok tæt på. Mini Pekka. Sådan, første sejr. Og det er altså lidt problem, at jeg ikke har nogen spells overhovedet, fordi så vil man ligesom kunne begynde at tage de her tårne ud, når de kommer ned omkring 500 HP, noget den stil. Lidt stressende affære, men vi vandt trods alt. Og det er jo en start. Barbarian Hot. Det er altså,
Jeg tror nærmest ikke, at Baron Horde er blevet spillet særlig ofte. Udover lige i starten, da Clash Royale kom ud, der blev den så også spillet hele tiden. Så det er også et kort, man ikke får brugt særlig tit. Men sindssygt stærkt kort, den har vanvittigt meget i liv. Og folk er bare nødt til at counter de her Barons hver eneste gang, de strømmer ud af den lille hot her. Og det kan være sindssygt irriterende at spille mod, hvis ikke man har noget ordentligt counter til den. Men man kan sige, efter at der blev spillet rigtig meget med Furnace og kort i den dur, så var det bare slut med Barons. Der var ikke nogen, der brugte det mere. Jeg burde have spillet min guards her imod de her Elite Barons. Det ville være et sindssygt godt counter. Men så skarp var jeg sgu ikke lige. Prince løber ind foran Dark Prince, og det er faktisk en rigtig fin situation. Han locker, og igen er vi forhåbentlig ude i, at ham vi spiller mod, han ikke har nogen super gode counter til den her Prince her. Og hvis Prince først løber ind og slår på tårnet, så er det altså rigtig, rigtig ubehageligt at se på. I hvert fald hvis det er ens eget tårn, der bliver slået i stykker. Guards. Man kan sige, at Guards er faktisk blevet bedre efter den her opdatering. Grunden til, at Guards er blevet bedre, det skyldes, at Lock er blevet dårligere. Eftersom at der ikke er lige så mange, der har Lock, så betyder det, at folk måske i stedet for har Zap for det meste. Igen spiller jeg ikke min Guards. Jeg tror simpelthen, det er fordi, jeg ikke er vant til de jatter. Nu kan vi spille dem. Men det koster mig 7 elixir at forsvare imod hans 4, så det var ikke helt fantastisk. Og Zap tager ikke skjoldet fra de her Guards her, så det vil sige, at der stadig skal slås på dem 2 gange, før de dør. Så derfor er Guards blevet en lille smule bedre efter den her opdatering. Og det koster det samme som Skeleton Army, så folk, der spiller med Skeleton Army, kan måske overveje at bruge Guards i stedet for, hvis de føler, at de bliver countered lidt. Ja, lidt en problem her, tænker jeg. Så var det rigtig klogt af mig at spille min Dark Prince, fordi han spiller sin Goblin Gang bagefter, og Goblin Gang bliver nakket. Jeg kan ikke rigtig komme igennem hans defense. Nu har vi fået et stort push op at køre i højre side, og et lille push op at køre i venstre side. Han kan åbenbart ikke counter begge to, så vores Pekka får et enkelt hit på tårnet, og det er trods alt bedre end ingenting. Det virker som om, han synes, det er lidt irriterende, der kommer Barons hele tiden, så lad os da fortsætte med det, for guds skyld. Fire Spirits får vi heller ikke rigtig brugt i det her dæk her. Det skyldes nok primært, at vores modstandere ikke fx har minions. Guards. Den her gang spiller vi Guards. Det er i hvert fald noget, der fungerer godt imod de her Elite Barons. Vi får en lille smule skade på hans venstre tårn. Man kan sige, at han kommer ikke i nærheden af vores højre tårn med andet end den her Goblin Gang. Så derfor så giver det nok meget god mening at spille vores Goblin Barrel. Jeg prøver at opbygge et stort push helt ned fra bunden af. Grunden til, at jeg vælger at spille min Ice Wizard, det er fordi, at den løber sindssygt langsomt, og det betyder, at jeg kan nå at proppe nogle andre tropper ind i mellemtiden. Så er min Barbarian gået amok over i den anden side. Irriterende den her Goblin Gang her. Scheisse, ekstremt dårlig Fire Spirits, men Prince i højre side går amok på tårn. Og igen, jeg vil fandme gerne have en Fireball eller en Poison, men det her dæk er jo ikke, det er ikke et dæk, som jeg vil anbefale folk spiller med, men mere sådan, hvad kan man sige, et dæk, der skal være til inspiration for jer derude. Så hvis I mangler et kort, som I synes kunne være sjovt at spille med, men og ikke gider spille med noget af det, som folk normalt spiller med, så er det her nok nogle af de kort, som kunne være interessante. Vi kunne godt gå hen og tabe den her, takket være intet direkte skade, men det kan også være, at vi er heldige. Det er i hvert fald sindssygt vigtigt, at jeg konstant har min Fire Spirits i rotation til at tage hans Goblin Barrel ud, og den kommer der. Nu er vi altså ude i, at det snart godt kunne blive et problem, det her. Ja. Hvad fanden? Det her bliver stadig irriteret, når jeg taber, selvom jeg spiller en lille smule useriøst. Sådan er det. Man kan ikke
Hvis ikke man bliver irriteret, når man taber, så går man simpelthen ikke nok op i spillet. Og så bliver man sgu aldrig rigtig god. Vi prøver lige en sidste gang med det her dæk her. Forhåbentlig kommer det til at gå godt. Jeg vil gerne have noget direkte damage. Det er jo sådan, mens I ser den her film her, så sidder jeg et eller andet sted i formentlig Los Angeles på det her tidspunkt. Så det vil sige, at det her er en af de få film, der kommer ud, inden jeg tager på sommerferie. Eller hvad kan man sige, faktisk imens jeg er på sommerferie. Og det vil sige, at lige om lidt, så er det slut med at se Louis Gaming film i noget, der minder om en 5-6 ugers penge. Og det er selvfølgelig lidt trist over. Jeg prøver at se, om jeg kan få uploadet en lille smule vlogs og sådan lidt forskelligt. Men det bliver kun, når jeg har tid. Jeg er trods alt på ferie. Og der kan man bare sige, det er forskellen på at være hobby-youtuber og, hvad man siger, professionel youtuber. Ikke at jeg på nogen som helst måde kunne blive professionel youtuber på det tidspunkt her. Men i hvert fald, så er jeg på ferie. Og jeg håber bare, at I er friske på at følge med på kanalen, når vi på et eller andet tidspunkt kommer tilbage fra sommerferien. Jeg synes i hvert fald, at det har været mega fedt at starte min egen YouTube-kanal i år. Og jeg er sindssygt glad for, at I bare hele tiden bakker op. Og det er lige meget, hvad jeg gør, så er der bare positiv feedback og konstruktiv kritik, hvilket bare gør, at jeg har mulighed for at gøre mine videoer så gode som overhovedet muligt. Prince, kill that! Der findes ikke noget værre end den her træstammen med Barbarians på, den går fuldstændig amok på hans tårn. Double Prince chartet på hans tårn, så kan det godt være, at han har en minionhort, der skader crazy meget. Men sådan er det. Jeg bruger lige min god gamle guards her til at distrahere hans minionhort, og så spiller jeg bagefter min søde små fire spirits, og det fungerede overraskende godt. Tilbage til Barbarian-horten. Det her spil, det, jeg er lige ved at sige, at det nok skal gå, men jeg havde lige glemt, at han havde de her søde små. Ej, nak, musketærerne, ikke alt det andet, kun musketærerne. Nak, den musketær, tak. Sådan der. Og vi er selvfølgelig dernede nu, hvor at det ikke skal gå meget galt, før at jeg har tabt. Forhåbentlig så kan jeg holde den kørende ved hjælp af mine guards og min der er mange musketerer over det hele. Det skulle ikke have varet mere end 1 sekund, det der spil, eller 1 sekund mere det der spil, så havde jeg tabt den. Dækket fungerer ikke. Nogle af kortene synes jeg fungerer rigtig, rigtig fint. Faktisk så synes jeg, at de to printer er overraskende gode. Guards, man skal nok spille med et dæk, hvor at, de passer bedre ind. Infernrain, jeg har nærmest ikke brugt det. Det skyldes primært, at alle de andre kort, jeg har, skader sindssygt meget. Så det var ikke nødvendigt med Infernrain. Men Barrenhot, den synes jeg i hvert fald, man skal prøve at give et skud, hvis man har et dæk, hvor det passer fint ind. Uanset hvad, så håber jeg, at I synes med den video. Giv den lige en thumbs up, og ellers så håber jeg bare, at I har lyst til at subscribe, så I altid ved, hvornår der kommer nye videoer om Clash Royale på dansk.